Hej alle sammen, mit navn er Christian, og jeg vil lige lave en 5 ting, I ikke ved om mig. 5 ting. Hvorfor gør jeg sådan her? Så betyder det flere ting. Nå. Men jeg har simpelthen lavet en video om 5 ting, I ikke ved om mig. Og hvorfor jeg vil lave det, det ved jeg ikke. Så kan I, ja, jo, det ved jeg godt, det er fordi, så I kan lære nogle ting om mig. Hvem er jeg som person, og ja, sådan lidt. Lad os starte nummer 1. Nummer 1, det er, at jeg har ADD. ADD, det er slags, eller ligesom ADHD, det er, den hedder bare uden H, det står for hyper. Jeg er så ikke det HDR, og det gør at simpelthen, jeg er så værd at koncentrere mig med nogle svære ting, så jeg får medicin og muligt imod det. Ja, det er lige meget. Det var bare nummer 1. Jeg er det. Nummer 2, det er, at mine forældre er skilt, eller det er de. Det er ikke en ting om mig, men eller jo, det er det, men det er, at jeg skal flytte, eller hver anden weekend, der skal jeg så flytte alle mine ting, alle mine spilleting, mit Playstation, mit TV, mit games, mit headset og det hele, og mit computer og det hele, mit tablet og det hele, og det er 35. Så næste weekend, der skal jeg derned. Skal der ikke filme noget dernede sammen med min far. Det var sjovt. Nummer 3, mener jeg, undskyld. Det er, at, hvad hedder det nu? Hvad var det nu? For helvede. Hvad fanden var det? Nå ja. Hvis jeg kan få sagt det i mine andre videoer, så er det fordi jeg får en Elgato den 25. maj, tror jeg det er. Ellers er den 26. Det er en konfirmation. Og den, den jeg skulle sagt som nummer 3, det var at jeg er kun 13 år. Og jeg er født den 24. oktober 2000. Og jeg kommer fra Vejle i Bredballe. Og jeg er i Jylland, hvis der er ingen der ved hvor Vejle er. Ja. Jeg har en søster, Ida hedder hun. Så har jeg 2 papstorsøstre, Annika og Josefine, og så en papstorbror, der hedder Mikkel. Ja, og mit yndlingsskålstil, det er, eller det ved jeg faktisk ikke hvad, fordi jeg har sådan 2, jeg synes det er helt okay. Det er Black Ops 2. Ja, det er sådan en spejlevind for mig. Og så er Call of Duty Ghost, som ikke går et eller andet sted. Jo, ja. Det står som en grab shit. Men ja, jeg har ikke så meget at sige om det, men jeg fik en ting at vide. Det er, at jeg er enebarn, og jeg skal flytte mine ting, og jeg har ADD, og meldingsspil, det er dem her 2, Black Ops og Ghost og det hele. Og så, ja. Jeg kan godt lige fortælle en anden ting. Jeg har super langt hår, og for at jeg har det, det er fordi, du vokser er super hurtigt. Og jeg kan få det helt herned i 5 klamt. Det er helt ulækkert. Og så har jeg slet langt nakkehår, men jeg gider ikke. Den faldt lige ud. Og så noget andet, jeg har også pisse mange bumser i panden. Helt vildt. Som 13-årig. Helt sindssygt. Og jeg kan godt sige 7. klasse. 7. B-styr. Woo! Men ja, håber vi ser en anden video. Hej hej. Ses.